Whiteaway præsenterer Siemens Pyrolyseovnen. Du får et stort ovnrum med hele 65 liter. Så har du plads til det hele. Med ovnens lynopvarmning opnår du hurtigt den ønskede temperatur, så du straks kan komme i gang med din madlavning. 3D Varmluft Plus giver dig en ægte varmluft, der giver et fantastisk resultat på helt op til 3 bageplader ad gangen. Du har mulighed for at tilkøbe teleskopudtræk til ovnen. Med teleskopudtræk bliver håndteringen af dine madvarer endnu lettere. Med det indbyggede stegetermometer bliver det let at få det perfekte resultat, hvad enten du bager et lækkert brød eller har en lækker steg i ovnen. Uanset hvilken type mad du har behov for at lave, finder du et passende program med denne ovn. Med pyrolyse bliver rengøringen af ovnen nem og hurtig. Du skal blot starte programmet, og ovnen klarer resten. Nemmere bliver det ikke. Hvis du har brug for yderligere vejledning, både før og efter køb, kan vi kontaktes på chat, e-mail og telefon.